plukke den ned og ikke give en, en halvsløj clearing. Dukken faldet. Ah, ikke helt. Altså, det lyder lidt som målmændslotion, man skulle kommentere med Peter Kær. Her er chancen til Vejle, og så er der mål. Den er vinket inde. 1-0 Vejle, Jakob Schoen. I en ny hængende angriberrolle. Lidt profiterer han af. Det kom i boksen. Ja, ligesom vi sad og roste Frederik Wammer og Roskilde, så blotter de sig her. Og i dag den nye tier. Jakob Schoen får kastet sig frem med en lang tå her. Kommer den igen, der er lidt klumpspil. Vejle får samlet godt op. Roskilde er ikke aggressiv, og så en rigtig flot bold tilbage. Altså, der skulle Frederik Wang nok have været ud, men det kommer han så ikke. Og Jakob Schoen kan sådan kaste sig frem, forklare holdlederen, han kan gøre det klar tilbage efter, for det her, det bliver krig. Men igen, altså, han har vist sit værre for Vejle så langt, og han har kæmpet godt, ikke, og været en mundfuld for Roskilde. Singapores Grand Prix fra middagstid søndag på 3+. Fine ting af Montiel. God teknik. Så lægger han den fra til Montiel, der afslutter 2-0 Vejle. Indskiftet Montiel punkterer formentlig dette opgør i det østjyske i Nørreskoven. Ja, Monique. Roskilde så træt ud i den her sekvens. Da Vejle sætter fart, godt opspil igen i venstre side. Malte Amundsen starter der. Stor jubel her. Og Kryn, han sætter fart. Vi kan se, sætter lidt Roskilde-spillerne godt overblik til Montiel, der bare pisker den i kassen fra kort afstand. Utageligt for Frederik Wang og 2-0, og det kan godt se svært ud for Roskilde nu at komme tilbage på.